go, go on. Ja, ja. Det ser meget godt ud. Ja. Hvis jeg husker ret, så var den med sidste år. Den kunne man overhovedet ikke. Okay, and slow down and turn around. And you don't den, need to den var med sidste år, men den kunne godt tølte. Den var med sidste år, den kunne godt tølte. Det var den anden, Trine havde to med. Ja, det var den anden, der ikke kunne tølte. Hende der kunne, men ikke så taktfast og med rigtig meget rul. Det er den anden, og den tølter, som en drøm lå stadigvæk. Så han kom ikke med i år. Yes. Hvad er der så med den der? Jamen det er bare, du, med, når den skal op i tempo, så kommer den til at rulle lidt, fordi rytteren skal lære sig at hjælpe den på den rigtige måde. Altså få den rundt på ydersiden for eksempel. I tempoet. Til aftensmaden? Til aftensmaden, der skal vi have os, der er tilmeldt aftensmad. Vi skal have syrisk skældyrssalat. Som er den eneste ret, for røde kan lave. Godt, så vi tager den. Og så skal vi have roast beef med flødekartofler og grønne. Hun var sådan så glad for det. Så har jeg kæmpet rigtig meget med, at den får hele tiden blik. Ja. Yes! Sådan smuk blik, han faldt. Have some normal rain a little longer, and maybe the draw rain that's your left side a little shorter. Er det almindelig eddike? Bare almindelig mad, ikke? Husholdningseddike? Nej, det var vedeklid. Nå, vedeklid, nå. Jeg har afskaffet hendes vandkop, men sat et vandskud ind til hende. Og hvis jeg så kan se, ups, nu har hun næsten ikke drukket i nat, så bliver jeg en lille portion. Så kan jeg nå at tage det i opløb. Det er godt. Hun glemmer at drikke simpelthen. Vi har faktisk mange medlemmer her i klubben. Ja. Altså det var faktisk
Again, try to keep your hands down there on the neck. Don't work with your hands, just have them there. So and now let her come into canter. Just let her come. Yes, good, good. Okay, okay, okay. Yes, it's okay. It's okay. It's okay. Now you try to be a little bit slower. A little. Yes. Good, so go on a little bit slower. Yes, a little. Yes, yes, not too much. A little. Okay, and slow down to trot. Little bit slower. Yes. Very good. Slow. Okay, and walk. Walk. Sorry. Walk. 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 Go. Thank you. Make a rest for one round. So hun hørte det som mor, så hun gik længere og længere. Little bit longer reins. Good. Very good. Okay. Men dem satte vi så ud for nogle år siden. Vi går ned i det store skovdistrikt. Yeah, og der er ved at være en 35-40. Try to make her a little slower. Little slow. Yes, yes, yes. Godt så. Vi var oppe lige derude for nogle år siden. Havde vi en uge lejet i sommerhus nede ved Blåvand. Ja. Så havde jeg som sædvanlig min cykel med, så kørte jeg.
Flow! Den gamle vej, der kan godt være ind mod Oksbøl. Flow! Så lige pludselig, så kom der en stor kronbyl. Lule og nu er det stille. Yes! Yes! Jeg tænkte, shit, hvad gør jeg? Så nåede jeg lige til det, jeg kom. Og så drejede det lige bagved. Okay, I'm back to drop. Back to drop. Little bit slower. Yes. Maybe a little bit shorter rein on right side. A little. Little slower. Little bit more draw rein and less normal rein. Good. Good. Very good. And slow down to walk. Long range. Good.